Adfærd, det bliver en af de helt store ting i det 21. århundrede. Vi kommer til at skulle omlægge vaner og rutiner i forhold til trafik, altså som mobilitet. Vi kommer til at omlægge vaner og rutiner i forhold til sundhed. Så de studerende, vi har mødt her i dag, de får et lille fortrin, fordi de har faktisk arbejdet med adfærd igennem de sidste 4 måneder. De har arbejdet med at gøre det let at opnå ønsket adfærd. De har arbejdet med at gøre adfærd målbart, og de har arbejdet med at gøre adfærd skalerbart. Det vi har set i dag er nogle præsentationer, der er super skarpe på et vildt højt niveau og med mange, mange brugbare adfærdsløsninger. Det vil sige løsninger, som kan implementeres relativt let, og løsninger, som kunden, kvad de udbydere, der har været her på universitetet, har taget imod med kyshånd. Så det har alt i alt været en super spændende præsentation, vi har fået i dag. Jeg hæfter mig ved særligt én ting, nemlig at det her udfordringsdrevet læring, hvor man altså giver en konkret udfordring til de studerende, har virket. Det har accelereret deres kreativitet, det har accelereret deres læringsudbytte, og det har accelereret deres samarbejde i grupperne. Så de har arbejdet sammen tværfagligt, og de har arbejdet sammen med at løse ting, og de har arbejdet sammen om at lave rigtig spændende præsentationer. Det har alt i alt virket rigtig overbevisende. De her studerende har, vil jeg mene, et skridt ind i fremtiden, kvad deres store viden om adfærdspsykologi, deres store viden om teknologier, og deres store viden om metoder til at måle adfærd. Så det bliver spændende at følge dem fremad. We i WeLearn er rigtig glade for at have en masse studerende, der har gjort store fremskridt i læring, og som har arbejdet kreativt og samarbejdende omkring udviklingen af løsningerne. Og vi glæder os egentlig til at lave mange lignende forløb hen over efteråret, hvor vi allerede nu har en del hold, som har booket sig ind hos os til forskellige projekter. Så alt i alt, thumbs up til MapLab, thumbs up til de folk, der har været med, thumbs up til de studerende, og ikke mindst tak til Cortex Lab, som har gjort det let at være os herude. Tak for det.